Goddag og velkommen til 1. maj-showet. Jeg hedder Emilie Bang, og i dag der skal vi snakke med nogle af landets mest kendte politikere. Den første, jeg skal snakke med, er Bjarne Corydon. Goddag, Bjarne. Goddag. Bjarne, hvad får vi ud af vores skattepenge? Ja, det er Tror du Danmark de har flere penge til næste år? Ja, fordi at Har du set min kat? Okay. Tak fordi du så dig tid til at komme. Tak. Nu skal vi så snakke med Helle. Hvem fanden er Helle Thorning? Hedder du Helle? Ja. Goddag, sæt dig ned. Hej. Hej. Hvordan ser du Danmark til i EU til næste år? Altså, Hold kæft, Kjæring, vi gider ikke køre på dig! Pløj, vi gider ikke køre på dig! Stop det! Vi hører ikke på dig! Vi gider dig ikke! Program at se på! Satser du på at blive genvalgt til Danmarks statsminister næste år? altså, wow, hun er med. Det, wow. Hvor meget vejer du? Altså, nu kan jeg jo ikke lide orangutan. Tak fordi du kom. Hvad fanden var det? Nu skal vi snakke med Morten Østergaard. Goddag, Morten. Goddag. Morten, jeg har et spørgsmål til dig. Hvorfor får jeg ingen penge tilbage i skat? Hvad sker der, hvis jeg svindler med skat? Hvis du svindler med Kan du godt lide at gå i dameundertøj? lever på steg. Tak. Mange tak, fordi I kiggede med, og jeg håber, vi ses igen. På gensyn. Er vi ude? Ja. Dejligt. Hvad så har vi stadig en fræk aftale? Ja.